Ugens workout fra claustockton.dk indeholder denne uge 8 øvelser. Lunges med pres. Tag 3 sæt af 10 gentagelser. Mountain climbers med gliders. Tag 3 sæt af 30 sekunder. Lunges på prosidos. Tag 3 sæt af 12 gentagelser på hvert ben. Start på 3, 2, 1, 1, 2, 3. Fortsæt til du når 12 gentagelser. Kombiner den med armstrækker på prosidos. 3 sæt af 14 gentagelser. Row i Bravo Pro. Sæt puden under knæene for at øge aktiviteten i din baglår. Tag 3 sæt af 12 gentagelser. Kombiner den med skulderpres med løft af ben for at øge belastningen af koren. Tag 3 sæt af 10 gentagelser. High swing med kettlebell. Tag 3 sæt af 12 gentagelser. Kombiner den med burpees med sandsæk. Tag 3 sæt af 10 gentagelser. Rigtig god træning. Vi ses i dit center for personlig træning, claustockton.dk.